Hej. Rigtig mange af jer, der har fået de her inspirationsvideoer i forbindelse med energi, som jeg har lavet på min Energy Master Practitioner side, så har I spurgt om, jamen, hvad gør andre farver? Og flere har faktisk spurgt efter grøn. Og jeg elsker grøn. Som du kan se, har jeg grøn kjole på. Og den grønne farve, det er en hjertechakrafarve. Det vil sige, at den hører til dit hjerte. Den grønne farve, den handler om kærlighed, fordi den hører til hjertet. Men det er sådan kærligheden udad til, eller hvad man skal sige, kærligheden i forhold til andre mennesker. Hvorimod den lyserøde, som også hører til hjertechakra, den handler om kærligheden til dig selv. Men den grønne kærlighedsfarve, jamen den er, hvis du har brug for og lukke dig lidt op i forhold til andre. Hvis du har brug for ubevidst at sende et signal om, at jeg kan godt lide dig, eller jeg er sådan et kærligt menneske, så er den grønne farve rigtig, rigtig god. Og helt ubevidst, så opfanger vi farvernes energi. Så hvis det er mere kærlighed, og det at kunne lukke op for andre og lukke andre ind, jamen så vil jeg opfordre dig til at arbejde med den grønne farve. Også i tøj, også i sengetøj, også i alt muligt andet. Nogle spørger også, hvad så med tørklæde? Jamen, man kan sagtens have et tørklæde på. Og den er jo også mod huden. Men farverne påvirker os på alle mulige måder. Sengetøj er også rigtig, rigtig smart. Lige at tænke over, hvad farve har man faktisk. Fordi når vi ligger der og sover, så åbner vi os rigtig meget. Så brug os dit sengetøjs farve med omtanke. Men her var i hvert fald lidt om den grønne farve, og hvorfor jeg har valgt at have en grøn kjole på i dag. Rigtig god farve, leg med dig.